Et drev. Hold øje med, hvad der sker. Og så skal jeg nok fortælle, hvad der skal ske, når vi er færdig med at skyde. Vi må gerne tage turen af. Værsgo!
meget dybere forstår. Ja, så er lige lidt til venstre for det, så op bag. Go back. I må gerne koppe. Og Tom, jeg kan lige fandme være god hund.
speed on it. Som jeg husker, jeg synes, at der var længere år til det. Det var der ikke. Baglæns. Ja. Godt. Jeg tror ikke, hun hører ind. Og kigge på den her vej. Der kommer en skidt rundt dernede. Spændende, spændende, hvor